people and the school of fucking hard knocks. Mens var godt ret. Man kan nok også sige sig. Men det er en kamp. Sejs geile kamp. Det er slet ikke så not kamp. Eller kamp der gode hoffnung. Det er de kamp. Og det gibt's for 13 Heus. Wer bockert? Kamp. Og det er alle, was ich noch sagen wollte. Nächste Freitag sind wir am 25. Stelle der Hackerei.